Godmorgen og velkommen til TV2 News. I dag skal vi tale om et af de mest alvorlige problemer, som vores planet står overfor, nemlig issmeltning og havstigning. Jeg hedder Nana, og vi har vores journalist Thea med fra Esbjerg, samt en ekspert inden for klimaforandringer, Sofie, med os i studiet. Først går vi til vores journalist Thea, som der har besøgt en lavtliggende kystby, som allerede mærker konsekvenserne af havstigninger. Thea, hvad så du derude? Tak, Nana. Jeg står nu her i Esbjerg Nord, hvor folk allerede kæmper med de her kæmpe oversvømmelser. Huse og veje er blevet ødelagt, og mange frygter, at de skal forlade deres hjem permanent. Som vi kan se her bag os, så er de kæmpe oversvømmelser allerede ødelagt Esbjergs hovedvej, og trafikken er blevet stoppet i en uge, og folk har ikke kunnet komme på arbejde eller i skole eller noget. Jeg har talt med en beboer, der nu siger, at de oplever oversvømmelser flere gange om året. Så jeg citerer fra en anonym borger her i Esbjerg. Vi oplever flere oversvømmelser her. Det er virkelig skræmmende. Vores huse og marker bliver ødelagt, og det føles som om havet bare kommer tættere og tættere på hver dag. Jeg er bekymret for, hvor vi skal tage hen, hvis det bliver værre. Vi har brug for hjælp. Vi kan ikke klare det alene. Jeg håber virkelig, at de store lande gør noget, for vi har ikke gjort noget for at fortjene det her. Situationen er alvorlig, og den viser, hvor hurtigt issmeltningen og havniveauet påvirker alle os kystliggende byer. Mange tak skal du have, Thea. Og nu vil vi byde velkommen til vores ekspert Sofie. Velkommen til, Sofie. Hej. Tak. Kan du forklare os, hvorfor issmeltningen sker, og hvad det betyder for os? Jo, altså issmeltning sker på grund af konsekvenserne af den globale opvarmning og klimaforandringerne. Og det har konsekvenser både for miljøet, men også for de menneskelige samfund. Men hvorfor sker det? Det sker blandt andet på grund af den globale opvarmning, ændringer i havstrømmen og albedoeffekten, altså de her med mørkere overflader. Og så selvfølgelig også luftforurening, altså CO2 i luften. Men hvad betyder issmeltningen for os? Jamen det betyder blandt andet højere havniveauer, så lavtliggende kystsamfund ligesom bliver påvirket af det. Der kommer mere ekstreme vejrfænomener, altså stormfloder og oversvømmelser, og så taber vi også økosystemer og vores biodiversitet. Ja, hvad kan vi gøre for at stoppe den her udvikling? Jo, vi kan stoppe den her udvikling ved at slette den allervigtigste faktor. Det er altså drivhusgasudledninger. Og det kan man stoppe ved at skifte til vedvarende energi, altså sol, vind og vandkraft. Og så skal vi også beskytte og genoprette vores natur, det vil sige plante nye træer og beskytte den vedvarende skov. Vi skal også bruge bæredygtig forbrug, altså vælge klimavenlige produkter og reducere vores affald. Og så skal vi også have en stærkere politik, altså overholde den her vigtige Paris-aftale, vi har lavet. Og så skal vi også beskytte de her lavtliggende kystsamfund ved at tage et lokalt initiativ og få dem til at deltage i nogle klimaprojekter. Ja, du har bedt os om at tage et billede med her foran på skærmen. Kan du forklare lidt om det? Jo, så det her det er den populære feriedestination Maldiverne. Den skal egentlig illustrere, at om mange år, når sneen den er smeltet, jamen, så vil Maldiverne altså se sådan her ud, og ikke særlig luksus. Alt vil være oversvømmet af vand, og alle øer vil være væk. Mange tak skal du have, Sofie. Ja, selvfølgelig. Så jeg vil bare lige sige tak til jer, Sofie, for at dele deres indsigt med os. Og det er tydeligt, at vi alle har et ansvar for, at det her det skal sætte en stopper for. Tak fordi I så med, og husk, at hver en lille indsats gør en forskel. På gensyn.